Åh, fisk. Åh, fisk. Ej, lad os lige prøve. Det tager min ras af, fordi du er lort. Ej, lad os lige prøve at sætte Office på, bare lige for det luls. Nej, ikke Office. Den, du spiller mod Office, ikke? Ja. De fucking gode, det magter jeg ikke. Det er lort. Vi skal ikke Office på. Fordi, når man prøver at høre, de der spiller, du kommer til at møde Astralis, hvis du spiller Office. Ja. Der er nogen, de laver ikke andet, seriøst, end at spille Spock. Det er ikke andet end Office. Det gjorde jeg, da jeg startede med at spille CSGO. Det var Office og Assault hele tiden. Ja, jeg startede med at spille Go, der var det det Højhus 9, mand. Mm-hmm. Nå, det spillede jeg på CS Source. Nå ja, ja, nå, det var også det, jeg mente. Ja, der startede med at spille Counter-Strike, ja. Det var også det, jeg spillede. Source, det er også et konge, mand. Kan man spille det? Source er, jeg synes, det er det fedeste. Jeg kan godt spille Højhus i Go. Jamen da. Ej, minigames i Source, det var også godt. Ja. Source er meget bedre spil. Ja, Source, ja. Det var også meget bedre surf i Source. Jeg synes, at det er stadig lidt mærkeligt, at vi er midt ude i en jungle lige pludselig. In the jungle, mighty jungle, jeg rammer ikke en skid. Så der har ikke været nogen her i 100 år. I 100 år, men der er lige ved et spray af en person med et AVP og et gold. Ja, ja, det var også 100 år siden. Det er sgu noget. Det er simpelt det der, det er også 100 år siden, han lavede her. Det er 100 år siden, han lavede det der. Ja, det er ikke, vi har ikke... Bitch Hunter på hold den her gang. Nej, det er Gero og Rindy. Ui! Rindy? Rindy. Jeg ved ikke, hvad der sker. I sko, var det dig, der plantede egentlig? Nej, hvem var det, kønne, der plantede? Nej. Nå, jeg satte mig bare på ham, der plantede. Jeg tænkte, det var måske lidt. Main! Kæft, jeg er god, man. Det er bare mit kill, det her. Du stopper mig. Der var en, der var ved at få dem igennem, mand. Man så antallet af skud, ikke? Du brugte det, jeg kunne gøre. Ej, så smadrer du bare glaser nu. Ej, en plan, tænk sig bombe. Jeg har 3 HP. Der er en, der kommer til at spawn. Jeg er gratis kill, hvad jeg har spawn. Okay, det er mit kill. Det var mit kill. Er jeg med? Det var også mit kill. Det var ham, der var low. Han havde lige nailed, så jeg tror det var, jeg ved ikke. Var der nogen af dem, der var low i sko? Altså, jeg har ramt ham mere end 40. Nej, der var ikke low. Jeg sagde bare, der var i. Nå. Har du sagde gratis kill i sko? Det er det sgu da også, det er gratis kill. Er du klar, hvor dårligt det er? Nå, wow. Vi har fået 1 kill i alt. Og det er på mig, eller hvad? Nej, det er det. Og hvem er det på? Men hvem var det på? Det var på Isko. Det var på mig. Lige præcis. Og kønne, jeg har nogenlunde fået mit aim tilbage, faktisk. Okay. Se. Det kan jeg se. Hvor er de henne? Jeg ved det ikke. Bag okay, tanken jeg måske. Nej, jeg prøver at kigge, hvor jeg er lige over til højre. Men jeg kan ikke have flashet. Der står en kort, eller lige i hjørnet ved kort der. Where? Over til højre var du. Over til højre, højre. Okay. Så åbn dog døren og skyd ham for helvede, Randy. Kom så, Randy, du kan godt. Nå. En på one side. Sidste. Det var jeg tror seriøst, hvis han bare lavet som om han skød på ham, så tror jeg han havde fået. Så lidt håb i det. Skal bare pege over. Bare kig rigtig, rigtig ondt på ham. Det dør man ikke. Lad os lige gå, vi tre, vi går i hvert fald i B. Okay. Au, han nåede lige at smide en flash i hovedet på mig. Au, det gør rigtig meget damage, faktisk. Det gjorde rigtig meget. Nice, kunne Der er en ude i spawnen. Åh, han er halvt ud. Hvorhenne? Main. Eller spawn. Det er gutter. Så er han helt gutter? Jeg tror, det er tæt på en helt gutter videre. Så er han helt gutter? Nej, han er fra Polen. Jeg ved ikke, hvad han... Nej, det lyder som helt gutter. Helt gutter? What the fuck, man? Hvad er det også det, du har sagt, at den lød som eller med Nufi? Der er ikke lige en, der kan boost på. Get me a Koopa, please! What? Wow. Jeg er helt enig. Hvorfor ikke mødte det? Jeg er helt enig. Kom. Hvor fanden var ham, der skød efter dig, kønne? Åh, det tror jeg. Okay. Nice. Go B. Jeg havde ikke engang her på, at du bare kunne kaste en 1 dernede. Det er faktisk smart, det er 200 IQ. Tag mig lige granaten frem. Fuck, du. Jeg har mange ting.
Du har omkøn. Plant, jeg skal have points. Put the dope up bell. Hva? Jeg ved ikke, hvorfor de ikke havde våben. Så sniper han mig i stedet for at crouch, hvad er det for noget? Ej, det er misklik. Det er ikke... Ved spray transfer! Nej, men... Joik. Be cleared. Ja, det var min signatur. Seriøst, du ved det der nye lille bitte spot, der kan sidde, ikke? Wow! Ja. Jeg kan ikke, man kan ikke skyde lige højre side af det. Nej, det kan man ikke. Jeg blev også reddet af det i går. Det kan godt høre, at du bare ikke bliver ramt. Nej, men du kan ikke, nej, man kan ikke, jeg blev reddet af det i går. Jeg kunne se hans våben stikke ud, men jeg kunne ikke skyde ham, fordi jeg kunne ikke se ham. Nå, okay. Nu fi han flækker. De kan slet ikke comprehend det her. Nej. Hvad fanden lavede han? Sidder på lampen. Det er smart. Skal en på lampen. Ja. Jeg har plantet. Der er ikke nogen på A. Nej, jeg har plantet herovre. Der er heller ikke nogen på B. Overvej at gå i porno tjek. Det er mystisk. Han er easy, godt randy. Han er the toxicest around. Ja. Nothing at all, keep him down. The toxicest around. Ja. Det er det, de siger. Vent, kan man egentlig prøve at kigge, gå til højre i skoven? Prøv at se igennem det der vindue der. Nå, okay. Det var bare, man kunne se ned igennem til spawn der. Shit! Det er noget lort, når det så er, jeg laver så meget larm. Og gør med. Okay. Hvad? Kønne? Bare blive stående der. Og stå, ja, bare vent. Han vil gerne op til dig. Man ved. Han skal være velkommen. Nu skal vi ikke pege fingre, Isko. Spændende. Isko. Nu synes jeg ikke, vi skal pege fingre. Jeg synes bare, vi skal... Jeg peger ikke nogen fingre, jeg siger bare kønne. Husk, you drunk. I'm fucking drunk. Ej, det er... Det er, hvad der sker, jo. En på mit hoved. Ja, du er i kampen. Han har givet 60. Det er fedt, du lige smidt bomben derude. Ja, men jeg skulle ikke have haft en bombe. Plant hello. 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 Can you plant for me? Hello. Hello. How are you doing? Hallo. Godt lige, du stiller dig ud og åbner og kaster den ikke, Gønne. På nu skal vi ikke. Jeg kan ikke finde ud af det her jo. Du kunne ikke lige have kastet den over. Han er deroppe, se. Kan du one tap? Ja, og den sidste er der. Se, one tap, easy. Jeg skal have pussykilleren, det er derfor jeg ikke rammer så meget. Du ikke rammer så meget, du har flest kills. Du er seriøst også den... Du er ligesom i Fortnite. Så. Jeg har været drunk, og jeg har været good, og jeg har været alt muligt. Ham der, han bliver tiltet, fordi han... Så snakkede lort om sit team, så sagde jeg bare, at han var også dårlig. Så siger han, no my god, look at stats. But I can do better. I promise you, sensei. Men er der flere? Nej, der er ikke flere. Plant! Fucking Polak! Polak? Hvad kalder man en polak med dårlig internet? Polak! det var ikke dumt. Jeg hørte fuck you, men jeg ved ikke. Hvorfor siger det til dig? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om han sagde det. Det var bare et gæt. Han sagde yellow. Han sagde det eller andet. Nej, han sagde ikke yellow, han sagde hello. Okay. Det var mig, der ikke hører det. You good, man? Yeah. Nice. Han drank. Vent, jeg kommer over stille og roligt. Okay, han prøver at skyde dig gennem væggen. Han skyder dig gennem væggen. Det var en lortløs bog her. Den her, okay, jeg er uheldigt. I, med T. Du er uheldigt? Jeg er uheldigt med T. Nu kører jeg en smartis. Det er en, og så tror jeg, der er en kar. Hvad mener min mormors kar?
Nå, han tog lige til venstre over det der hak. Jeg kan sgu ikke rigtig gøre så meget. Jeg havde 10 HP. Nej, det er også et mærkeligt sted at sidde, man. Vent, nu skriver ham, det er sikkert noget lort. Ja! Ej, hyggelig nok. Nu kører jeg en AB, drenge. Jeg gav ham bare lige. Ja, det er altså sgu rigged, fordi jeg nakkede ham også, eller... Ja. Man overvejer det lidt, ikke? Skal man gøre det, når han er toxic, så skal man gøre det. Ej, jeg er en bedre menneske. Det er jeg ikke. Nej, det er jeg godt klar over. No. Jeg kan ikke se, hvad du skriver i chatten, fordi jeg muted dig. Det er nok meget fint, tror jeg. Jeg skrev get rigged spørgsmålstegn. Nå, okay. Det er nok meget fint, jeg har muted dig, tænker jeg. Og så... Tag en pistol, kvinde. Hvorfor skal jeg det? Fordi du havde dræbt ham endnu hurtigere, end du gjorde der. Og hvad så? Så er det dit lig, der ligger her? Ja, det er det. Nej, det er det ikke. Er det? Det er det ikke. Det tror jeg ikke. Nej, fordi det er du en CD. Det er spændende, hvis jeg lige kan skifte over til en CD, vil jeg sige. Følg mig, jeg løber B, boys. Okay, vi løber B. Storm B. Det kan ikke gøre andet end at løbe B, altså. Okay, du har pumpen. Vi stormer B. Det er det, man gør i cash. Det er bare at løbe B. Løb B. Got a one, go got B. A one. Don't shoot each other. Don't be fuckhead. Au. I skulle have spottet nogen. Jeg har spottet ham. Jeg har spottet ham over. Der er måske der, man skulle overveje en rotering til det andet site. Nej. Sådan der, så blev han lige one-shotted han lige. Wait, what? Var han lige bag? Okay. Det er euro, han går amok nu. Okay. Der er en på A, eller B. Okay, så kommer elefanten bare. Hvorfor har han så voldsomt? Det er sgu den gode side, og vi er foran, så det er finere. Ja, det er det ikke. Det er godt, ja. Nu køber jeg en AV igen, drenge. Selv tak. Jeg er ikke klar til at se dig ramme shit. Altså, jeg ligger øverst, så vi skal ikke... Hvorfor er I så toxic? Hvad er jeg gået glip af? Ja, vi tævede folk i... Ja, og så bliver man toxic, eller hvad? Vi både tævede og fik tævet. Nå, okay. Det var lidt en blanding. Okay. Ja, den sidste var ikke så god, vil jeg sige. Vi fik praktisk talt tæsk af en, der spillede alene på et tidspunkt. Ja. Det var den sidste. Oh, han døde igen, ham der. Der skuespiller, han er død. Den rammer shit. Send ham lige et spørgsmålstegn. Nej, jeg er ikke så toxic nu. Low HP, one. Jeg rammer ingenting. Og du fucker dog, jeg ikke rammer noget, Isko. 20 HP, oh, my friend. What the fuck? Er han ved bilen, eller hvad? Ja. Nu bliver jeg til højre på bilen. Nå, okay, det må have været noget. Den putte dupper bælt, putte dupper bælt. Nu fi ha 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 ha. Okay. Isko, hvad vil du gerne? Jeg tager mit. Okay. Hanufi. Hanufi, kunne I høre det? Hanufi. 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 Kønne, jeg kan ikke finde ud af, hvor skal gå af. Jeg tror, jeg skal gå af. Kønne, du skal lade være med at være så ubeslutsom som hele tiden. Okay. This is my lamp. This is my life. Okay. Fis. Jeg ved ikke, hvordan jeg ramte det der. Jeg har ingen idé. Please, bare sku. One tap. Var det ham? Ja. Nej. Please, bare sku. One tap. Jeg giver ham bare lige spørgsmålstegn. Ja. Han skal spørgsmålstegn igen. Jeg har kørt glaskanden med en scout. Han er tysker. Han er fucking tysker. Det er klart, når jeg er tatueret. Kønne, det er ligesom bare... Hold nu kæft. Jeg skal den her vej. Nej, jeg skal den her vej. Okay. Why are you going other side now, huh? My lane. De flasher midt, men der kommer ikke nogen. Mit flash. Der er nogle del herovre. Jeg har dem med. Ja, for de kommer alle sammen herovre, okay. Nej. Au. Au. Jeg har ikke lyst til at skyde mig i vind længere. Fra vind til. Vil du lade med at nade mig sådan? Hvad har jeg gjort dem? Han ramte en gang, han scout ham i checkers. Han er der, okay. Han er low. Dang it. Åh, der er en til checkers. En, to mod. Sidste er ude i checkers. Lad os gøre. Nej, de er ikke primært de to der. Jo. Bang. Very nice, very nice gameplay, my friend. Good to see. Do we wanna kick the noob at last? You Ethiopia? You from Ethiopia?
Du var langt væk. Er du fra Etiopien? Er du fra Etiopien, eller? I am from Ethiopia, my friend. Hvor er det? Jeg forstår ikke, hvordan vi bytter rundt hele tiden. Nej, det, jeg hader det. Jeg kan ikke lide det. Jeg vil have min B. Jeg har to liv. Det er også to liv nok. Åh, han er 4 HP mid. Thank you. Hvad siger du? Mid. 4 HP mid. Han er 4 HP. Jamen, det har jeg hørt det godt. Dræb ham, køle. Okay. Han er ikke mid. Hvad er han? Jo, han er. Ja, så fik han dræbt, det ved jeg ikke. Har vi set bomben? Nej, men der sker rigtig meget herovre. Okay. Jeg bare prøver at klikke nu, fik jeg ikke siger. Jeg kommer op. Yellow stay, stay B. Han siger, du skal blive B. Jamen det får han lov til, gør han. Ja. Kan vi rotating? Det er det dårligste valg, du nogensinde har taget, tror jeg. Nej. Ja, de kunne så meget have været ude. Jeg tror, snakker til mig, men ja. Du skal skifte bare tilbage ind, Isko, hvis du skal være så. Ja, jeg tror du skal gå af. One was crossing main. er I klar? Han skriver noget til mig nu. 1, 2, 3. Hvad skriver han? Der står to deroppe. Wait, what? Det er han lige flyvende fuldstændig, så. Ja, han er på sitet. Det er bumpen også. Men det er også dømme. Det er to, okay. To er ved bjerde, det er perfekt. Til højre. Sådan, Kønne. Men Kønne, jeg fatter ikke, du kan six, altså du kan zoome så meget ind. Det er derfor, der er en dobbelt zoom funktion. Ja, yeah, men der er ikke nogen, der bruger den der dobbelt zoom. Kun hvis det er sådan, du skal skyde ind på lang eller sådan noget på DOS 2. Jeg kan i hvert fald ikke finde ud af den, når den er hele zoomet ind. Nå. Prøv det af. One dead, mid. Two dead, mid. Okay, Kønne. Peek me, bitch! Undskyld. Ikke bitch, hånder med mere. Peek me, bitch, it's one more time. Du må kun sige det, når vi spiller med bitch. Okay. Hvad er en sidste en? Ja, hvor er det? Jo, fucking der. Okay, Kønne, du bare gået mok lige her. Kønne, for helvede. Kønne. Det var det, der flashede os. Det ved jeg ikke, mig. Kønne på toppen. Lo. Kønne er bare gået mok, jeg ligger bare helt i bunden med ingen. Ja, jeg var endda på kill foran Kønne sådan for to runder siden. Jeg kan slet ikke. Og Kønne bare fået 5 kills de sidste to runder. Okay. Fik han lige 7 days. Ja, du havde set det. Wait. Okay, what the fuck? Jeg har mange ting endnu. Der er en dernede med. Jeg ved ikke, hvordan han kan blive ramt. Jeg bygger. Åh, nice. Bare lige på fuldstændig mok. Bare lol. Skriv det længste lol nu. Ej, nu fik jeg ikke sådan en toxic spiller som dig. Men det var heller ikke dig, der fik ham jo. Hvad er det? Ja, de er sikkert. Okay, de sildte helt nu. Åh, jeg tror, de er super nærmest. Jeg tror ikke, det er godt. Du er ikke big, jeg ved det. Kan man skyde en fugl der? Nå, okay. Nu er jeg også bare til at skrue. Skidt, som jeg ikke kan finde. Lad os lige vinde. Nu får vi flere kills, bare sådan, jeg er sikker på at komme på toppen. Jamen, jeg skal lige skud, drenge! Men, jeg tror, jeg er inde på toppen alligevel. Det tror jeg også, det gør. Jeg tror, jeg er inde på bunden. Instant, put the dope up bell. Put the dope up bell. Jeg fik the most first kill. Jeg er interfragger, det er derfor, jeg dør så mange gange. Nå, ja, hvad er jeg? Most valuable MVP. Det lyder godt, det er mig. Jeg vil gerne lige indføre. Har I begge to muted mig? Ja. Ingame? Nej, jeg er ikke. Jeg vil gerne lige indføre, om jeg skrev get wrecked i chatten. Nå, okay, ja, det er fair nok, det er fair. Last Trump. Minus Trump. Oh my god. Okay. Må få lidt Isko, den har du den her. Måske ikke, ej du heldig. Ja, jeg lavede lige bare en 360 på ham der, eller en 180 var det. Oj, nej. Yeah, sorry, I thought it was planted. Der er en small door. Ja, han er stadig herinde, tror jeg. Det ved jeg ikke. Luk døren. Du kan prøve ja, luk døren tilbage. Han kommer en anden vej fra. Okay, det ved jeg ikke. Wait, what? Nej, han var på en anden side. That's mine. I thought it was planted. Det var lidt. Han købte autosniper. Chris.
ADP on... Jeg sagde jo til jer. Hvorfor står han der? Åh, jeg skulle løbe med. Oh my god. Tu. En mere. Der er en samme sted, samme sted. Auto samme sted. Skal vi blive nødt til at røde, ellers kommer de bagfra os. Oh my god. Hvorfor fuck kunne folk autosnipe? I skulle bare plante den. Plant lortet. Og gør det der også. Det er fint. Okay, det gør nok. Let's go, champ! You do you, babe. I sku' flækker. Så kommer autosniperen. Ej, han skal fuck af med den autosniper der, seriøst. Han løb igennem ilden, gjorde han ikke? Jo. Ja, okay, jeg fik en i små. Skide godt. Er Heaven død? Plant. Ja. Plant. Yellow plant. Jeg får den op. Nej, du har en rigtig god smuk, jeg lavede der. Hvor er han henne? Der kommer en blue. Ja, ja. Han er sidst i kønne, hvor er han? Han er... On your left, Jelenlo. Yellow, what the fuck, behind? Okay, det var måske ret dårlig vej, du. Oh my god, Yellow. Oh my fucking god. Hvem er Yellow? Nå, det er han, der. Ej, det... Jeg aner ikke, hvor han var. Jeg var inde i blå. Jeg ved ikke, hvad hedder det. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg ser bare blå. Det der lille blå hus hedder inde i midten. Nej. Jeg tror, vi ville gøre det så godt, hvis vi var fem. Hvis vi bare havde de to andre med os. Ja, han er død, ham med autosniperen. Så meget man... CT sejt er den heller ikke. Altså... Den er ikke 9-0 mere. Den er sådan... Hvis man får, altså, jeg ved godt, at vi er ikke professionelle overhovedet, men hvis man får, en, får fem runder på T, ikke at vi gør det, men hvis man gør, så er man, så er man også god til på CT. Ja, det er professionelt. Der er to heaven. One more heaven. Okay, han spreder simpelthen med zoomer til. Ja. Kønne. Han er nede på den. Ja, jeg ved ikke, hvad. The other one's ramp. Det er det, det er. Er du sikker på, at det er det, hvor vi vil bruge? Nå, jeg har fået den. Åh, oh, for fan. Godt, godt isko. Godt isko. Jeg har ikke set. Vi fik en rundt C, så... Okay, vil du plante der, og så bare stå på bomben, grøn? Okay, jeg gider ikke den out, nej. Jeg gider den væk med... Hook off. Masser HP. Where is last yellow? Fuck. Ja, Mello, han siger ikke en skide. Nice. Can you take the AVP? Hvorfor sagde du engelsk til mig? Hvor er den anden? Jamen, det er fordi, ham den anden også er der. Så løber grøn bare ud og skal have den. Green, play safe. Det var... Jeg kan ikke finde ud af spray, men det fungerede. Der er stadig en outside. Men det har jeg snakket. Ah, welcome! No, we hygge. We hygge. Do you know hygge? En inde på side. Han er død. Do you know hygge? Save, guys, save. Save. But you don't answer me, do you know hygge? Yes. Okay, good. Jeg tror ikke, det vil. What? Åh, han er her! Stik safe! We fucked so close, but not... Nå, Kønne, lige siden du sagde, vi skulle have... Nej, lige siden I skulle sagde, vi skulle have 6 runder. Jamen, det var også samtidig, hvor jeg sagde, vi skulle bare have 5. Ja, men vi skal ikke bare have 5. Nej, nej, vi skal have 6. Vi skal have masser af 6. Vi er oser i 6. Hvordan er der med kode, når folk skal have 6? Altså, hvad er det for noget? Ja. Han ser mig ikke. Lad den hånd, Isko. En til venstre for dig, Isko. What the hell? Og en nedenunder. Du kunne ikke få skubbet derned. Man kan ikke skyde lige ned. Hvad er det der, du lige skal lave 360, jo? Jamen, man kan ikke skyde lige ned. Nej, men det var fordi, du kiggede den vej, hvis du havde drejet. Hvis du havde drejet rundt, det gør man ikke, men... Okay. Jeg har ikke kigget eller noget smart. Nå, starve. Ja, ikke med 10 HP. Uffe, jeg havde en P90. Det han gør, det er, at han laver fire, så jeg ikke kan rushe den. Det er en nederen øjeblik. To kortkælds for Kønne. Klart nummer 1, trods vi til... Ej, klart faktisk. Nu kan han lige... Kønne for president, altså. Nemlig. Jeg har 5 fucking assists! Jeg har 0.
Jeg er clean fracker. Hvorfor har vi ikke, hvorfor har vi ikke en klan? Det er fordi, du ikke har nogen klan, jo. Det er fordi, vi ikke... Altså... Hvor er de henne, altså? Nå ja. Ej, hvad fanden er det for en... Jeg synes, vi skulle hedde... Vi skulle hedde... Wow. Jeg synes, vi skulle hedde... Kønnes Toast Club. Jeg er faktisk meget godt i toast, det smager godt. Hvad skal der være en toast for den? Alt muligt. Hvordan er det? Jeg så lige en video på, hvordan man sådan en mærkelig trick i CSGO. Nå, okay, du synes, det er en video på, hvordan man lavede gode toast. Nej, nej, det var sådan, hvor, hvordan man kommer... Hvordan, prøv at komme hen til mig. Sådan noget her. Nej, man kan komme herover på den der. Jeg kan bare ikke huske, hvor det er sådan en helt speciel spot, man skal være på. Kom over på hvad? Fordi, hvornår er det i hus? Så hop sådan, hvis man skal sidde safe. Ah. Meget godt. Over på den derovre? Ja. Det er ikke den kvinde, der står vejen. Jamen, du står også lidt i vejen. Au. Lol. Ej, jo. Jeg har ikke set nogen. Lol, det her, det ser sko. Undskyld. Jeg kan ikke give mig bag døren til Connect, og så sidder jeg fast i døren. Jeg har ramt noget. Det var dig, jeg ramt. Det er ret uheldigt, det der sker der. Det synes jeg. Tak. Nice. Der er det, jeg lige prøver. Det er fordi, nu har jeg været to gange på toppen. Nu vil jeg gerne... Nu vil jeg gerne nakholde. Er han langt fremme, Isko? Nej, han er bag tråd. Kunne du få ham en deagle? Nice. Hvorfor har jeg deagle, Isko? Det er kort. Kom, få et våben, få et våben. Hvorfor har du kun deagle? Fordi jeg ikke havde råd til andet. Du har fået bomben. Få dem til spawn. Vi var helt... Åh, shit. Ja, smoken der gik ud, det havde jeg ikke lige regnet med. Det gør de. Det gør sådan. Ja, men jeg er ikke gammel allerede, altså hurtigt. Wow. Jeg har sgu ikke regnet med at blive... Efter jeg var blevet flashet, så havde jeg ikke regnet med at kunne se igen. Jeg troede, at jeg skulle spille resten af spillet. Wow, toxic spiller Noofy. Keep rushing. Keep pushing. Au. Jeg har ham med. Okay, good job. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke dræbte ham før. Nice. Oh fuck. Dang it. Kvinde, du glemmer at kalde dem. Nå ja, det er rigtigt, undskyld. Det kan jeg godt se. De går B, kvinde, eller? Jeg er på vej. Der er i hvert fald en ved larm. Med en orb. Der kommer en orb op her, vinde lidt. Ja, yeah. One in smoke, one in smoke. Behind the pillar. Ja, jeg skal bare bombe den ned. Hvad laver han der? Hvad skyder han efter? Oh my. Oh my, kjente jo. Nani. Jeg er 1 HP. Jeg vil skyde i ryggen, jeg er 1 HP. Ja, vi skal ikke om B er clear så længe. Jo, jeg holder deres rotation. Nice. Åh, jeg troede han... Hvad skal jeg vende? Hvorfor stiller han sig ikke op på short? Det er uheldigt. Hvad er det for et lort til sted at spille? Kan I komme hernede? Hvor er han bag døren? Jamen, vi skal rush ind. Wait for us all to come here. Ja, klar. We rush. Okay. Ready? Vi smukker nede nu her. Okay, let's go. Let's go. Jeg har lige noget stort bombe, skal løbe først. Ja. Skøt. Så han lige, you're the boss? Ikke det. Står han over ved træet, eller også så står han lige ud til højre. Åh ja. Åh, oh, de er rusher, rush mid. Go. Jeg vil defender, ja. Bare bumpen. Fuck. Åh, the flick kunne. Ja, men jeg er nødt til at gøre det. The flick is very nice. Er det sgu at de rusher alle sammen? Op til venstre, joke. De til højre foran. One more right. Hit en bud. Åh, nej. Hvor er han, siger du?
Bævels, lige der. Jamen, kan du tage ham? Oh, går han der over bagefter? Ja. Yeah. Og så er der er ved at skifte våb. Oh my god. Nøj, det er den dårligste oversættelse nogensinde til dansk, det der. Hvad kan så? UD er der noget inde i statistik, der hedder, ikke? Mm. Det hedder kasteskydeskade. Jeg tror, det er granater. Ja, det er nok. Jeg tror, det er utility damage på engelsk. Ja, det er det. Men det er kasteskydeskade. Det giver god mening. Det er meget smart at spille af grøn, faktisk. Det er meget godt spillet. Det er kæmpe sat, men meget godt spillet. Han sigter bare lort, men det er meget godt spillet. Ja. Rush him! Nice. Han har ikke nået det. Han dør. Ah, Isko, men der skal du lige... Der ved du ikke, hvordan jeg har spillet meget med kønne her. Fordi... Ja. Der er det gået galt et par gange med, at jeg har troet, jeg havde tid. Ja, det er rigtigt. Hvor jeg har sagt, jeg har ham, bare rolig. Ja, det er faktisk sket et par gange. Og så det er sket et par gange efterhånden. Hvor har defuset et bump? Det er sket mange gange. Hvor han sidder og defuser, så er sådan... Han defuser nok ikke, men jeg tjekker lige, når der er gået 4 sekunder. Så kommer jeg ud, så hører jeg bare, bump has been defused. Det var heldigt. Shot dead. Jeg troede, connector var død. Jeg så ikke en stemme. Der dobler jeg lige min kills, drenge. Skide godt. Sådan der. Hvor mange kills fik du der? Jeg fik 2. Jeg havde 2 foran. Okay, fair nok. Jeg skal bare lige have det lidt ude. Nice. One truck. 1B. Jeg ved ikke lige, hvor kan jeg plante den. Du skal ind for den der orange skinne. Det er bare her. Nice. Eller? Der er flykantet eller nok. Hos Last B? Sidste år, ja. Han er skadet 27. Er du sammen med Lohm? Det er da sjovt. Han er one top. Vi skal bare skyde ham en gang i brystet. Hvis vi har en år. Ja. Du er anden side af Luffy-spottet. Jamen, jeg har tænkt det godt. Hvis han gør det ikke. Altså, han har 22 kills, så... Kunne han jo faktisk godt finde på. Det er hele A, sej. NEJ! Der var en mere! Hvad laver han? Hvor var sidste? Han er her. Kølle! NEJ! Jeg var ellers... Hvad? Jeg kunne få A! Hvis jeg ikke rende rundt og B-hoppet! Åh nej, nu finder du wallhacker. Du har wallhacker. Så wallhacker du nu. Nice. De har bumpet den ned. Jeg sad og prøvede at lave Nubis på den, og så kom der ind. Nej. Hvad skal du regne med, du er op? Jeg kom lige her også ind i vores spawn med Navy. Jeg kan godt lige komme lidt ned på jorden igen, nu hvor jeg flækket så meget nu. Nu hvordan nu har jeg ikke en average damage per round over? Kunne lige på 0,41. Ja, det er også fint. Jeg kan ikke se noget monster. Jo, der kommer nogen, der kommer, så kommer. Bi. Monster. All monster? Ja. På side. Der er en prøver at plante. Ej, du skal du ramme det der. Nej, du kommer ikke over til. Holy. Water. Han er så low, ham der over ham. Han holder ingenting. Han løber rundt i op i højst. Jeg har skadet ham der. Ham der er drop, han har skadet så meget. Kønne, spækkede du ham op i højst? Nej. Nå, okay. Han kunne ikke bestemme, om han skulle hoppe ud over, eller han skulle gå ned ad trappen. Han løb frem og tilbage sådan 3 gange. Hvordan blev jeg ikke ramt? Jeg blev slet ikke ramt i hele runden med at dræbe 2,5 personer. Ja, yes, sådan. Det er jo lidt spændende, Isko. Jeg elsker bare at dræbe 2,5 personer. Mm. Jamen, ham den anden sidste serien i kill, så jeg kendte 2,5. Han har ramt 1 gang, han har ramt 2 gange. Connector. Ja, han er ramt. Går de af? Det tror jeg. Nej, han er bomben. Han er 16 HP. Den anden har 30. Jeg tror det er. Gør det. Nice. Ikke skulle du kan være toxic i chatten. Eller
Okay, det klæder dig ikke. Jeg tager dem bagfra lige med. Jeg går spawn, jeg går der spawn. Åh, oh, fuck! Jeg prøvede at bygge! Nice. Det fandt jeg lort på afstand, den her. Den er pisse god på afstand. Jeg har bomben. Ja, bomb long. De må den der AK der, tak. Har han en bombe? Så løber han mod bomben. Han når ikke at plante. Ja, han dræber mig. I'm a stone challenge. Ja. Det giver god visning. Jamen, det er det. Please take door. Den kommer slet ikke i. Sgu den grund til at være bange for noget som helst. Men jeg vidste bare ham den anden ville gå for killet, så det var sådan noget... Ja, men det gør det ikke. Jeg står bare sådan og holder, så er bomben ikke blevet taget. Er nogen connector? Okay, jeg bruger one-tapper. One party. Og hvad så? Vi dobbelt-lapper her i skor. Det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig godt, det her. Hvad? Vil du skal vi bytte over? Vil du have en med skins? Ja. Nej. Kønne, det er et dårligt tidspunkt, vi byttede. Ej, det er lidt sjovt. Jeg går back from. Der er død lige, hvad det er, Kønne. Ja, men det er jo også lidt sjovt. Green hole B. Det var langt siden, det var, jeg havde død, mand. Ikke særlig mange runder siden. Så tager jeg den igen. Upstairs. Connection. Man, apps? Oh, what? Ja, yeah, I don't know. Jeg er sikker på, at der ikke er nogen hacks gennem det der, den der over. Oh, sorry. One was about... LGB? Ja. Så er jeg jo det forkerte sted. Okay, det er det falske sted, det her. Short. Hvad fanden laver der en der for? Han løber på A-side, ham der. Okay. Bare gå for den. Det er sgu lidt svært. Bare gå for den. Gør jeg from behind. Der er en med en orb herop. Forplantet på A lige om lidt. Playground. Nej, de gør det. Der er en på, der står stadig en orb her. Jamen, de har bomben på A. Det burde de i hvert fald have. Det burde det her, ja. Jo. What? Har fuck me. Jeg kaldte den også. What the hell? Det var okay. Der var totally connector, da vi rushede op. Men hvad laver folk? Hvorfor er der ikke... Er den overhovedet der, bomben? Ja, yeah, den er bare trukket. Nå, okay. Ja, yeah, lige det. Jeg tænkte også, det er en mærkelig smoke, der må... Hvad fanden fik jeg ikke mere af ved ham der? Fantastisk team, vi har der bare overhovedet ikke gå med mig. En kort, en vand. Den er her op. En med Kønne. Ej, nej, nej. Kønne, han eldanser lige om lidt. Nå, nej. Okay, næste. Jamen, det er træls ved at have en orb i hånden, det der. Hva? Hvis du zoomer ind, ikke? Okay. Ja. Hvis du gerne vil zoome ud, så skal du skifte væk fra våben og tilbage, fordi at... One hit igen. Nice. Nice. Åh, der er en. Okay, nice. I got this. Don't worry. Kom så, jeg skal bruge et kill. Hvad fanden er den der? Nej, så kommer der en der. Ej, det er vildt. Han har trukket den, så springer den jo. Ja, yeah, okay, han overhaler mig lige igen. Ej, det er okay. Jeg har både været toppen, men nu kommer jeg ned. Det er okay. Thanks for the game, guys. Loudfoot. Bullseye. Headshot percentage. Og jeg er alligevel højeste der, okay.